Hej sammen, velkommen til en ny video. I dag der skal jeg lave på min mountainbike, som der drænger til en del for at køre. Jeg tænker, at jeg kommer til at lave lidt flere videoer med den, hvor min knæde den ikke rigtig virker lige nu. Så jeg tænker, at vi kunne lave lidt mountainbike. Så velkommen til fra skråt til blot. Her stjæler vi noget fra det gamle kabel, for at få det hele til at virke. Jeg tjekker lige, om det passer, før jeg tager det i. Det hele det passer heldigvis, så nu skal det hele bare lige sættes sammen. Og til jer, der undrer jeg, om jeg kun bruger brugte dele. Nej, jeg har også fået nogle helt nye dele, som kablerne, enderne og yderkablerne. Så kommer kablet i til sidst, og så skal jeg bare lige se, om det hele det passer. Og det hele det passer heldigvis. Så skal vi lige se, om slangen den passer. Og det ser ud til, at den ser helt fint ud. Jeg skiller det gamle kabel af, for at finde ud af, hvor langt det nye kabel det skal være. Så tager vi lige yderkabler af, så vi kan få det klippet til. Jeg tager dem lige side om side, før jeg klipper i dem. Og til jer, der godt vil prøve at gøre sådan noget ved jeres cykel selv, så skal I have noget, der hedder en kabelsaks, før I begynder at klippe jeres kabler, så de ikke går i stykker. Så sætter jeg de nye kabler sammen. Og så skruer jeg dem på sidste gang på skifteren igen. Hvis den altså vil sidde der. Det gad den heldigvis godt. Så nu prøver jeg lige at sætte den på, hvor den skal sidde, for at se om den passer. Og det gør den heldigvis. Fedt. Så tjekker vi lige, om de passer, og jeg stadig kan dreje. Og det kan jeg heldigvis godt. Så er det videre til næste kabel. Jeg kigger lige om det er det rigtige kabel, før jeg begynder at arbejde på det. Jeg tager lige de gamle ender af, så jeg får et præcist mål. Så skal jeg lige finde det rigtige kabel, og det har rullet, og det var lige der. Og så sidder min proces som sidste gang, sætter dem op mod hinanden, lige inden jeg klipper dem. Og det der ser ud til at være nogen der. Og så skal vi lige åbne den. Og kom nu. Okay, her ramte vi lige ind i nogle problemer. Mit GoPro det er det stoppet med optag. Så nu mangler vi lige lidt del af det der. Det eneste jeg gjorde, det var at sætte to kabler på. Det har jeg allerede set. Og så er vi klar igen. Vi tager den gamle kabel på, for at se, hvordan det skal sidde. Så gør vi lige klar til at lave den nyttet. Så bliver det klip over. Jeg kan godt fortælle jer, at det her er en workout. Det er ikke helt nemt lige at klippe det derovre. Nu prøver jeg at sætte den her på. Det er den, der kan hjælpe dig med at få tunet det sidste, når du der, hvor stramme kabler skal være sådan noget. Så den ryger jeg lige der. Så gør vi lige det nye kabel klar med nye kabelender. Så får vi lige kablet igennem her, så vi kan få det ud i kablet. Og så sætter vi de nye kabler sammen. Og whoopty, så har vi et nyt kabel. Så skal jeg bare lige få den til at sidde ordentligt og finde ud af, hvilken vej den skal. Det skal den her vej. Ja, det passer rimelig godt. Sådan der. Det begynder bare at se fint ud med de her nye kabler. Jeg glæder mig allerede. Så er det bare videre med næste kabel. Og samme proces igen. Måle
og så klippe noget, vi har lige fundet. Det der ser rigtigt ud. Jeps, så er det klippetid. Jeg håber det bare, jeg får en kæmpe grund til det her. Nøj, det er svært at klippe igennem. Så skal der bare nogle nye ender på. Og husk at holde øje med, om kablet det stadig er okay. Brun, det kan godt gå i stykker, selvom du har den her speciale saks. Så bare lige holde øje med det. Så kigger vi lige, om kablet passer. Og det gør det selvfølgelig som altid. Eller måske ikke altid, men det gør det. Fordi det er mig, der lavede det. Så er det bare at sætte det samme igen. Så skal det sidste kabel bare lige klippes til. Og det ser ud til, at det bare lige skal have en lille bitte ting af. Så skal vi bare lige se, om det hele det passer sammen. Og det ser ud til, at det passer fuldstændig. Og så døde kameraet selvfølgelig igen. Men nu skal vi lige alle gearkablerne fast på skifterne. Godt. Så nu mangler vi sådan set kun at få den indstillet, men det filmede jeg ikke på grund af. Det var en ting, jeg vidste, at jeg ikke er særlig god til. Og det tog så også en dag, og der eneste, der var galt, det var, at jeg ventede et kabel forkert. Så er det helt indstillet, så nu klipper vi bare lige enderne af, sådan det er grønne gearne. Mens jeg indstillede gearne, fik jeg lige den op at hænge, så det var lidt nemmere nu, så det skal selvfølgelig ned igen. Og så sætter jeg lige coverne på håndskifteren igen. Og hvis der var noget, den her cykel manglede, så var den ordentlig og grundig vask, så det fik den over det hele. Så er den faktisk ved at være færdig for den her gang. Hvis jeg selv skulle sige det, synes jeg, at den ser rigtig godt ud. Hvad siger I?